Godmorgen med jer derude. I dag er det nye Fibermood, den der hedder nummer 27 eller special nummer 3 blev frigivet. Og det er jo et fantastisk blad med masser af spændende og lidt anderledes mønstre i, end hvad man ellers kan købe sådan en almindelig snitmønster. Den ligger til 159 kroner og er på engelsk. Det der er anderledes for os i forhold til de tidligere blade, det er, at vi har købt nogle af de forskellige metervarer hjem, som passer til det, der er blevet brugt her i. Det er jo de samme metervarer. Og jeg tænker, at jeg sådan på bedste vis vil prøve lige at bladre jer igennem bladet her, og så vise jer de metervarer, som de har brugt til de forskellige modeller her. Og vi har ikke taget det hele hjem, kan jeg lige så godt sige. Vi har taget det hjem, som vi synes ligesom var salgsbart her i butikken. Men der er simpelthen nogle rigtig, rigtig fine modeller i. Nu kan vi lige starte. Vi kan starte på forsiden her. Den der rullekrav trøje er lavet i den her. Og den er der bare simpelthen så flot. Sådan der, og den er så med til på den anden side. Det her, det er en viskose jersey med 15% uld i. Det er den er tynd, men jeg tænker, at den er rigtig, rigtig fin her til foråret, og simpelthen de temperaturer, vi går ind i nu her. Det er ikke sådan, når man rører ved den, at man tænker, wow, der er bare uld i. Det kan man faktisk ikke mærke. Den er virkelig, virkelig blød, og den har også et rigtig godt fald. Men den er, den er rigtig god til ting, der skal sidde tæt. Så om man laver en rullekrav, ligesom den, der er i bladet her, eller man laver den til en længere kjole, det kan man sagtens. Den koster 179 kroner meteren. Og de her farver her, de er ret så flotte. De passer også lidt hen af de farver, som jeg har præsenteret rigtig mange gange, der kommer her i foråret. Nå, så kan vi prøve at kigge. Så har vi sådan en, jeg ved ikke om man skal kalde det en jakke, eller hvad man skal. Den har jeg ikke taget stoffet hjem til, og det har jeg ikke, fordi jeg har sådan noget andet, der minder om det. Det er sådan en trench popling, som jeg har fra Mind the Maker. Men hun har en rullekrave indenunder, som jo faktisk er den model, som hende her hun også har på udenpå. Bare i en råhvid. Og den har jeg også her. Og den er sådan råhvid, lidt meleret. Samme kvalitet som den anden, men her så synes jeg godt, man kan mærke, at den ikke er helt glat, ligesom den anden kvalitet den er. Stadigvæk 15% uld i. Den er sådan lidt mere, den har lidt mere struktur, end den anden har, men altså stadigvæk simpelthen rigtig, rigtig lækker at røre ved. Og også, den har det her rigtig gode fald. En tynd kvalitet, som jeg er sikker på, at den vil sidde rigtig, rigtig godt, når man får det syet op. Vi har ikke syet modeller op i det her, og det har vi ikke, fordi vi kun har taget en rulle hjem af hver. Så hvis vi begynder at sy modeller op, så forsvinder det simpelthen for meget fra jer af. Jeg er sikker på, at det nok skal blive en succes, de her kvaliteter her, der er kommet hjem. Jeg kan i hvert fald se, at der allerede ligger en del ordre på dem. Nå, vi prøver lige at bladre os igennem her. Se, det er den samme, som jeg viste før, lavet i en trench popling. Den her, den har jeg altså heller ikke taget hjem. Det er sådan polyester blanding af noget til sådan noget overtøj. Jeg synes, den var lige fræk nok. Så har vi mønster på en t-shirt. Jeg er selv rigtig meget til de her modeller her, hvor at ærmet egentlig bare får et ombugt den anden vej. Det her, den er lavet i bomuldsstøse, så de her farver her har jeg altså heller ikke taget hjem. Vi har rigtig meget bomuldsstøse på lager, som jeg tænker sagtens skal bruges til det her. Men modellen er i hvert fald super, super fin. Så kommer vi til noget her. Det er et mønster på en bodystocking. Den synes jeg egentlig er rigtig, rigtig fin. Den er lavet i en, den har jeg nemlig metervarerne på. Den er lavet på sådan en ribbet jersey, så hvis du tager en bomuldsjersey, og så har riller i den. Også, vi kalder det også for en drop needle. Nu skal I prøve at se. Den her er den er lidt kraftigere end de drop needles, som vi ellers har. Der er ligesom om der er lidt mere hold i den. Så om man laver
Nu skal jeg prøve at se her. Som I kan se her, er der rigtig meget stræk i. Man kan jo lave den her bodystocking her. Jeg synes egentlig, den er ret fin. Men også bare almindelige t-shirts, eller sådan kjoler, der sidder lidt til, som basiskjoler, synes jeg egentlig også er rigtig fine. Det her, det er den mørkegrønne. Og jeg har den også i en anden farve her, som I kan se, når vi kommer lidt længere hen i bladet. Den her koster 149 kroner meteren. Jeg mener, de har brugt den kvalitet her til mange andre ting også heri. Ja, den kommer faktisk her. T-shirtsene her. Den her, den er måske, jeg tror, den er sådan grønlig farve, og så i den der koralfarve. Dem har jeg heller ikke taget hjem. Jeg har taget den hjem i 2 farver. Men jeg synes egentlig, at de her modeller her er egentlig også ret fine. Og som det umiddelbart lige ser ud her, så kræver det altså ikke, at man har de helt store maskiner. For det ser ud som om ribkanten bare er sat på med en, altså ligesom man har overlukket den, og så har man lige stukket den fast. Altså det her blad her, det er jeg ret begejstret for. Fordi jeg synes, der er rigtig mange brugbare modeller i. Og der var den kjole, som jeg talte om. Hvis man bare lavede en, der sad lidt til som en basiskjole. Så har vi sådan en helt almindelig t-shirt, men den er syet op i en ren hør, altså en strikket hør, som er mega lækker. Den er sådan lidt, den her kvalitet, der kan man godt kalde for slop. Det betyder, at den har ligesom sådan nogle små, jeg ved ikke om man kan fange det i lyset her. Og man kan måske godt se det hernede. Se, den er jo ikke jævn, og det er jo fordi, det er en hør. Så den har sådan lidt sådan små knuder, og det synes jeg faktisk gør en kæmpe forskel i forhold til, hvis det nu bare havde været en almindelig bomuldsjersey. Men den her, den håber jeg, at der er noget tilbage af, for den kunne jeg godt selv tænke mig en t-shirt i. Ellers må jeg bestille en rulle mere. Det er virkelig, virkelig en fin kvalitet. Og prisen, den er latterlig. Altså det er 129 kroner meteren. Ja, jeg kunne også sagtens forestille mig, hvis man lavede den kjole, der var der før i en lang udgave. Den er selvfølgelig en lille smule transparent, fordi den er hvid, men må ikke det går alligevel. Så hvis man mangler mønster på en basis t-shirt, så er den her fin model. Nu er modellen jo også bare helt vildt flot. Og den er syet op her. Det er også den almindelige t-shirt i en bomuldsjersey. Og den her, den er lidt spændende. Det er sådan en cardigan jakke lignende ting. Og den er syet op i det her, det er sådan en bomuld. Så os der strikker, så kan I se, at den har nøjagtig samme struktur som hvis man tager en striktrøje. Så her slipper du faktisk for at strikke selv. Og man behøver jo ikke at lave en jakke ligesom den her. Man kan bare lave en helt almindelig sweatshirt, hvis det skulle være. Jeg synes, den her, den er genial. Og det er også flere, der har givet udtryk for, kan jeg se, i min indbakke. Den har jo rigtig mange anvendeligheder, den her. Jeg har ikke fået den prismærket endnu, kan jeg se. Og den er brugt flere steder i bladet her også, til at lave andre ting i. Men den her, den er simpelthen så fin. Og den har sådan lidt knækket hvid. Den er ikke kridhvid. Så bladrer vi lige videre. Ja, så er der bukser med god hvid i. Den her, den har jeg heller ikke, den kvalitet har jeg ikke taget hjem, og det har jeg ikke, fordi jeg har rigtig mange andre ting, der kan bruges til de her bukser her. Der er en t-shirt mere heroppe, som er lavet i den der hørstrik. Så der er rigtig mange, altså sådan funktionelle ting heri, synes jeg, altså som man kan bruge i sin hverdag. Det behøver ikke at være noget, som kun kan bruges til en fest. Flere bukser, hvis man godt kan lide et bredt ben. Se, her kommer den også t-shirten, eller rullekraven, der hvor den er syet op i den mønstrede, og så faktisk herover hvor den er syet op i, og der synes jeg så billedet det snyder en lille smule, fordi der er altså noget mere knald på farven i virkeligheden. Den er orange, sådan helt mørk, orange-rød faktisk. Og det er igen den her kvalitet, som har
en lille smule uld i sig, og det kan man godt mærke på den her også. Ligesom den råhvide, jeg viste jer før. Men altså vanvittigt lækker kvalitet. Jeg synes, der er rigtig mange muligheder i det. Så skal vi lige se. Så er der faktisk en kjole i, som synes er ret så fin. Og den er syet op i en vasket hør. En vasket bomuld. Og den kvalitet har jeg heller ikke, fordi at jeg har så meget andet, der kan bruges til den. Og her er også syet op i en lysere udgave. Den er der lidt fix, synes jeg. Ikke sådan overdressed. Man kan sagtens bruge den til sin hverdag også. Ja. Og modeller, jeg har vist jer før her også. Den er mørkegrønne der, og så er den kommet i, altså blev den vist sig i lysegrøn også. Den er her. Og her kan man måske bedre se strukturen i stoffet. Så det er sådan en 2x1. Eller det er en 2x2, det kan faktisk godt være. Det er det, man kalder størrelsen på de her riller her. Men altså super lækker kvalitet. Den her farve her, synes jeg også er rigtig, rigtig fin. Når nu vi får lidt kulør. Ja. Så er der... Nu skal jeg lige prøve at se, om den her jakke her, det ikke var den, der var... Ja. Kommet en blazer. Og så de der bukser der, som er ret så vige. Men den der blazer, den er syet op i en bambus og en genanvendt polyester. Og den viste jeg faktisk også frem i går til jer, der følger med. Bare i andre farver. Eller jeg viste faktisk også den her frem. Men det her, det er den farve, der er brugt i bladet. Jeg har den også i en brun og sådan en, ikke, jeg vil ikke kalde den okkerfarve, den er mere sådan lidt blød gul. Det her, det er der er ikke krøller. Så det er simpelthen genialt. Og jeg er sikker på, at hvis man laver den til sådan en cardigan, at den vil være vanvittigt lækker at have på. 189 koster det her meteren. Og er simpelthen, det er fantastisk det her. Det her, det er sådan en vare, vi skal have fast i vores sortiment, tror jeg. Fordi den, når man først har fået lov til at røre ved det, så kan man godt forstå, hvorfor jeg er begejstret. Ja. Den er også syet op i, nu skal jeg lige prøve at se her, om ikke det er den samme. Jo. Nej, vent lidt. Det her sæt her, det er syet op i en bomuld. Der har jeg cardiganen der, eller undskyld, blazeren. Og så igen de her meget vige bukser her. Farven, den grønne der, den synes jeg er ret fin. Men jeg har altså ikke kvaliteten. Nå. Den der, sådan en, jeg ved ikke, hvad man kan kalde den for, en slags vest. Den er også syet op i den her strik her. Så den har altså flere anvendelsesmuligheder, og også noget, der er lidt anderledes end det, vi måske normalt ville sy op. Når jeg ser sådan en, så tænker jeg, det skal være en sweatshirt. Men jeg synes jo egentlig, at den også er, den er ret smart. Jeg tænker ikke, der skal bruges så meget til sådan en der. Og samme model har man syet op i en sweat også. Den her sweat, den har jeg heller ikke taget hjem. Og det har jeg ikke, fordi at jeg mener, at jeg sagtens ville kunne bruge, eller man ville kunne bruge vores kvalitet fra Mind the Maker, som er sådan en, økologisk børstet sweat. Den er ret kraftig. Den koster også 259 kroner meteren. Men kvaliteten taler også bare fuldstændig for sig selv. Og umiddelbart så ser det ud som om, at den kvalitet, der er brugt her, og så den vi har heroppe, de går altså overens. Så den vil jeg i hvert fald anbefale. Jeg tænker ikke, man kan bruge sådan en helt tynd en. Halsen skal ligesom kunne stå. Nå, nu driller det her igen. Sådan der. Nå, så er der sådan en jakke. Og nu sagde jeg før, at der var nogle kvaliteter, jeg ikke har fået hjem, som kommer. Det er blandt andet den her, som er en, jeg mener, det er en bomuld hør. Det er det også. Den kommer her en af dagene. Den er råhvid med grønne striber. Den er ret så fin. Jeg ved ikke, hvorfor vi ikke har bestilt den hjem fra starten af. Vi bestilte rigtig mange varer hjem den dag. Og så har vi en skjorte. Jeg skal lige prøve at se. Det er en bomuld med gule striber. Den synes jeg egentlig også er rigtig fin. Den kommer også.
Og den skjorte har man faktisk også syet op i den her. Det er en ret så flot gul. Men det er altså ikke en af dem, som jeg får hjem. Jeg tænker, vi har noget andet, der kan bruges, hvis det skulle være. Ja. Og så er der en sweatshirt i, der har lidt flere finurligheder end bare almindelig. Den har nemlig lommer her foran. Og den synes jeg er vanvittigt smart. Jeg vil sige det sådan, at her bruger man også vores Mind the Maker sweat, hvis man vil lave den i en kvalitet, som er lidt tykkere end normal. Den er helt vildt flot. Og den er også her syet op i en sådan lidt mere støvet farve. Fint støvet grøn. Det er en genanvendt, eller det er en strik, altså en jogging, en heavy jogging, som er lavet af bomuld og genanvendt polyester. Ja. Så har vi sådan en vest i denim. Denim har jeg heller ikke taget hjem, for jeg har noget andet denim. Men den er også syet op i sådan en, jeg ved ikke om I kan fornemme det her, en blå bomuld med sådan nogle små grønne striber i. Den har jeg også bestilt, så den kommer også her en af dagene. Nå, det var lige bladet gennemgået rigtig, rigtig hurtigt. Den her version her, synes jeg virkelig er fin. Der er rigtig mange ting i, hvor man tænker, det kan jeg bruge. Det er ikke alt for skøre designs eller festtøj. Det er tøj, der kan bruges til hverdag. Og så synes jeg, de kvaliteter, de har sat til her, er fuldstændig geniale. Altså, jeg er vild med den der hørstrik der. Nu må vi se, om der er noget til mig, eller om jeg må finde noget andet. Stoffet er her, så længe det er her. Bladene, der kommer en ordentlig stak inden for de næste par dage igen. Det var det. Hvis I har spørgsmål, så skriver jeg bare, så skal jeg prøve på at svare. Oplysningerne om de her varer ligger inde i webshoppen under de forskellige varer. Der var en, der har skrevet på en tidligere video, om jeg har lavet, om jeg kunne opgive målene. Og det kan jeg ikke. Jeg tror simpelthen, videoerne de ville blive for lange, hvis jeg skulle stå og måle det. De har det, man kalder en normal bredde, som går fra 140 til 150. Så kan der være nogen, der lige er 135. Men hvis man er nysgerrig, så går man ind i webshoppen og kigger. For ellers vil de videoer her simpelthen blive for lange, og jeg tror, I vil gå død i dem. Så gå ind og kig, eller skriv til mig, hvis I er i tvivl om noget. Jeg vil gå i gang med at pakke ordre, så I, der har forudbestilt det her, I kan få jeres blade, så I har dem i morgen forhåbentlig. Ja, I kan i hvert fald godt glæde jer til det. Jeg vil lige sige til sidst, hvis I kan lide min trøje her, så har vores strikke Susanne færdiggjort den her, som hedder Cloud fra Petit Knit, som er strikket op i en alpaca og bomuld, sammen med en silke og mohair i den her sindssygt flotte lilla farve. Det er en af Petit Knits nye mønstre, og er sådan en lidt tæt trøje med lidt god varme i. Så hvis I er nysgerrige omkring garn og sådan noget, så må I lige sende mig en besked, så skal jeg nok svare jer på det også. Ja. God dag derude. Jeg skal videre i dagens program, og så ses vi bare lige pludselig igen.